Simone og Monika, jeg ved godt, det er forkert om min klassekammerat. Ja, det ved vi godt. Undskyld. Og hvad med dig, Simone? Monika, det ligner ikke dig, det her. En gang skal jeg være den første. Okay. Som straf skal jeg rent i jeres eget klassiske lokale i aften. I går ikke, før jeg er godkendt det. Forstår I? Forstår I? Afsted med jer. Simone, kom lige her. Hør lige det her. Carl Petersen blev fyret fra Brandeskolen i 1990, da han havde voldtaget og dræbt en elev på skolen. En elev, der gik på skolen, blev mistænkt for at medvirke i mord. Er det hyggeligt at tænke på, at det er vores skole, det skete? Ej, okay. Jeg tror du selv, at det er smart? Kan du ikke lige finde en farvej? Kan du slet ikke se, det ligner rektor? Yeah.